Den tykker rigtig godt. Ja, den gør. Ja, ja. Han står lige så fint. Jeg tager en video med ham. Ja, ja. Det ved jeg ikke. Kan jeg godt sige, at der er et nærbillede af. Kom. Kom så, Mikkel. Mikkel, jeg bliver jo træt i hænderne. Han står lige så fint. Nu kommer han. Ja. Prøv at komme helt over, Mikkel. Ja, det skal jeg ikke noget. Jeg skal nok lade være at gøre der noget. Nu er han helt tæt på, du. Hej. Hej, Mikkel. Hej. Kom. Det sker ikke noget. Kan du lige tage videoen? Jeg er tæt på, ja. Hvor er det den røde, jeg skal trykke på? Ikke? Jamen, ja, den kører. Hvad? Den kører. Nå, det er på... Nu skal du da have dig med. Det går rigtig godt, det her. Jeg tager den af din hånd. Ej, Per, det må du ikke. Jo. Ej, Per. Er det en pive? En hund? Optager den her, eller hvad? Ja, det gør den godt nok. Det bliver noget værre noget. Hvordan vil du? Det er vist noget værre noget, det her. Kan man ikke lukke den?